er øjeblikke, hvor vi prøver at forstå. Men også øjeblikke, hvor vi undres og håber. Øjeblikke af glæde og begejstring. Øjeblikke, som åbner vores sind. Øjeblikke, vi elsker, som kun TV kan give os. Så nu er det på tide at give noget tilbage. Del dit favorit TV-øjeblik på World TV Day med hashtagget WeLoveTV. Og hyld værdien af TV i vores verden.